På Poseidon-klinikken arbejder nogle af Europas førende specialister inden for behandling af hårdt Vores læger har overlang erfaring og har foretaget flere tusinde behandlinger. Du skal leve med resultatet resten af livet, så lægens fagkundskab og erfaring er afgørende. Ikke at klage over. Uh, rett og slet bare behageligt. Var var at sovne her i sted, så... Nøglen til vores metode er en implanter. Et instrument, der sætter de hårsække i, vi har udtaget fra andre områder på hovedet. I denne video skal vi møde Anders, som er blevet behandlet på vores klinik i Oslo. Jo, der har så slik, at jeg mistet hårde, da jeg var 29 år. Og det var egentlig som at få et slag i ansigtet, men jeg blev påpekt af andre, at jeg da havde fået måne. Jeg så en annonce på VG, og da klikket mig ind på vis siger og fik læst lidt om øh, metoden, og jeg synes, at var interessant, og ringte ned for at få en konsultation. For at vores læger skal kunne give dig det bedst mulige resultat, får du i de fleste tilfælde klippet håret kort før behandlingen. Det er dog ikke nødvendigt, hvis du skal have behandling for høje tændinger. Før behandlingen begynder, vil du blive lokalbedøvet i det område, hvor vi udtager og isætter hårsække. Vores specialuddannede læger udtager hårsække fra et på hovedet. Du føler ingen smerte, og du vælger selv, om du vil lytte til musik eller snakke med lægen undervejs. Når de nødvendige hårsække er udtaget, holdes der frokostpause. Det har gået veldig bra. Overalt forventning, egentlig. Jeg havde ikke troet, at det skulle blive noget ille. Men jeg havde tænkt mig, at det kunne være lidt, holdt jeg på at sige, at det var forbundet lidt mere med smerte, men det var, holdt jeg på at sige, stikkene var som et stik, og de det andre I den anden del af behandlingen sætter vi hårsække ind de steder, du har mistet hår. Håret sættes ind i den rigtige dybde og sættes ind i samme retning og vinkel som de andre hår i området. Når håret begynder at vokse, opnår du et naturligt resultat, og vi giver dig en skriftlig garanti på, at håret vokser ud. Nu er behandlingen slut. Du bliver lidt rød i hovedbunden efter behandlingen, men det forsvinder efter et par dage. Der opstår ingen sår, og du får derfor heller ingen ar. Etter at var sett mig se i spejlet nå, så har varit været veldig overraskende og glædelig over at se resultatet. Behandlingen var veldig behagelig. Det var også slik jeg var spejlet. Og hele tiden så var jeg komfortabel og havde ikke vondt, så det var overalt forventning, og jeg er veldig, veldig glad for at have fået det resultat, jeg har fået. klinikken kan tilbyde dig et fordelagtigt finansieringstilbud, som mange af vores kunder benytter sig af. Anders, nu har du gået en uke siden behandlingen. Hvordan har den tiden været for dig? Det har gået veldig fint. Jeg var på jobb dagen efter behandlingen. Rødheden i hovedbunden forsvandt efter 3-4 dage gradvis. Jeg forventer og mener og tror, at jeg sidder her til sommeren med en fuld manke, som jeg havde tidligere, når jeg var i mit av 20 -årene. Kontakt på Cydon klinikken for en gratis og uforpligtende konsultation. Vi tilbyder dig en behandling, som er en investering for livet.